Men jeg holdt op inden en rigtig forårsbuket. Lige nu er der nogle rigtig, rigtig flotte franske tulipaner, som de hedder her. De franske tulipaner er lidt længere og har en længere hals end de almindelige tulipaner. Og så er de faktisk noget mere holdbare end almindelige tulipaner også. Og så får de bare et kæmpestort hoved, når de springer ud. Og så har jeg vendt og bindt dem i fuld højde, og så sammen med nogle hvad hedder det, spiræa-grene. Jeg synes, det giver en rigtig, rigtig flot kontrast. De der lidt brune grene sammen med de her helt spæde, friske tulipaner. Og så sætter jeg lige lidt græs imellem for sådan lidt at give den der flotte, lidt haveagtige, meget livlige virkning på buketten.